Jeg har lavet en religionsfaglig analyse af dokumentaren Organer til salg fra DR med et etisk perspektiv. Fordi at dokumentaren berører en masse etiske dilemmaer, som virkelig bliver tydelige, når vi møder nyrepatienter og nyresælgere, eller organsælgere. Så møder vi en masse sundhedsfaglige personer, som også har holdninger inden for organdonation og pårørende til de her patienter. Den overordnede etiske problematik eller dilemma i dokumentaren går ud på, at fattige mennesker fra U-lande, de sælger deres organer til rige mennesker fra Vesten. Så får de en lille sum penge for deres organer, men til gengæld får de livslange komplikationer. Altså, den overordnede problematik er, om det er etisk korrekt at sælge og købe organer. I dokumentaren er der en masse argumenter for og imod, og jeg vil starte med lige at gå argumenterne for igennem. Selvfølgelig så redder det nyrepatienternes liv. De kan stå lige for døden, og så kan de få en ny nyre, og det kan jo redde dem. Så hjælper det de sårbare fattige mennesker økonomisk. Og der er også en udtalelse fra en af nyresælgerne, som siger, at han synes, det er fair, fordi at han får hjælp økonomisk, og nyrepatienterne får hjælp sundhedsmæssigt. Så han mener, at det er sådan en win-win situation. Argumenterne imod, det er så bare, at de her hospitaler, der laver nyretransplantationerne, de udnytter de sårbare og fattige situation, fordi de ikke oplyser dem ordentligt inden for operationen. Der bliver sagt til dem, at du får bare taget dine nyrer ud, og så bliver du syet sammen, og så er du okay igen. Når det i virkeligheden er nogen, der ender med at gå med kroniske smerter, feber, og så er det også nogen, der, så er de heller ikke i stand til at gennemføre en helt normal arbejdsdag, som vi hører fra en masse af de her nyresælgere, der har oplevet det selv. Endnu et argument imod er, at mennesket ikke har en pris. Der kommer ligesom pris på organer, når det ikke burde have en pris, og slet ikke, når det er til så lav en pris som 9.000 kroner, som sikkert er noget, organsælgerne skylder væk i gæld. Så bliver de sociale skel i dokumentaren virkelig tydelige. Når de rige fra Vesten, der ligesom modtager nyren, de får ikke nogen komplikationer, for de kommer hjem, og så får de den rigtige efterbehandling, eller hvad man kan kalde det. Og de udsatte fattige, de får livslange komplikationer. Og ham her, Jim, han nævner det selv og siger, at det er vildt, hvor meget forskel der er på rig og fattig. De har også nogle skræmmeargumenter med, når de faktisk sætter ansigt på de her nyresælgere. Vi ser deres ar, og de fortæller deres historie, og man ser deres familier. Så de gør dokumentaren gør stor brug af patos og ethos. Det bringer virkelig følelser frem, og høre deres historie, og ethos, fordi vi ser rigtige mennesker, der har gennemgået operationerne. Så selvfølgelig til nogle etiske synspunkter. Hvis vi kigger på det nytteetisk, så er organsalg overordnet en god ting, fordi, som jeg nævnte tidligere, så er det en win-win situation. De hjælper hinanden, når vi går ind for nytteetisk mest mulig glæde for mindst mulig, eller mest mulig lykke for mindst mulig smerte. Så organsælgeren får noget ud af det, og nyrepatienten får noget ud af det. Vi redder flere liv, og i de små fattige familier er der også mere glæde, fordi de får nogle penge at løbe på. Så er der også et nytteetisk argument imod, faktisk, fordi at nytteetisk prøver du jo at få mindst mulig smerte, men når vi så i dokumentaren ser området nyrebæltet, som det bliver kaldt
i Pakistan, hvor der bliver lavet rigtig mange nyretransplantationer. Der møder vi 24 patienter, som alle sammen har solgt deres nyrer. Og det er alt sammen, eller de fortryder det alle sammen. Og det vil jo sige, at vi har mere smerte, end vi har lykke. Så det går imod det nytteetiske princip. I forhold til pligtetik, så er organsalg helt forkert. Pligtetisk skal efter det pligtetiske princip skal alle mennesker og kroppe beskyttes og anerkendes, også de allermest sårbare og desperate mennesker. Man må altså ikke udnytte andres sårbarhed for egen værdi eller fordel. Og så er der også det her pligtetiske universelle lov om, at hvis du selv må gøre det, så skal det være noget, alle andre også må gøre. Og bare fordi Jim han er udsat for eksempel i dokumentaren, så får han jo lov, eller giver sig selv lov til at købe et organ. Men hvis der var mange flere, der stod i Jims situation, så bliver det lige pludselig rigtig mange, der køber organer. Og så tabuetisk er der lidt om, at vi får et samfund, hvor at menneskekroppen bliver til et produkt med en pris. Hvilket vi ikke vil have. Så har vi endnu et pligtetisk princip, hvor vi går op i handlingsmotiv frem for handlingens udfald. Hvilket tages op, når motivet for at sælge nyren ikke er at hjælpe nyrepatienten, men er at få penge fra nyrepatienten. Så var motivet alligevel ikke så godt. Og så selvfølgelig den religiøse etik om, at i hvert fald i mange religioner ses kroppen som noget helligt, hvilket gør organhandel problematisk.